Når jeg svømmer rundt i Nordens isblå kolde vand, svømmer jeg med armene så meget som jeg kan, for at holde hovedet over vand. Når jeg svømmer rundt i Nordens isblå kolde vand, svømmer jeg med benene så meget som jeg kan, for at holde hovedet over vand. Svøm, svøm, svøm så som du kan. Brug hele kroppen, når du svømmer rundt i vand. Svøm, svøm, svøm så hurtigt som du kan. Brug hele kroppen, når du svømmer rundt i vand. Når jeg svømmer rundt i Nordens isblå kolde vand, svømmer jeg med så meget som jeg kan, for at holde hovedet over vand. Svøm, svøm, svøm så hurtigt som du kan. Brug hele kroppen, når du svømmer rundt i vand. Svøm, svøm, svøm så hurtigt som du kan. At hvis man virkelig ønsker sig noget, sådan virkelig, virkelig, så vil det gå i opfyldelse. Jeg ønsker mig kun én ting, og jeg ønsker det sådan virkelig, virkelig. Jeg står og kigger op, langt over bjergets top, ser fuglens vingesus. Alle forbi, både de vilde og fri. En evig lykkerus. Jeg ønsker at flyve rundt sammen med dem. Thank you.
Her kommer haven, marcherende med tiden vande, og giver dig et kys på dine tæer. Det stiger langsomt, helt op over din råd. Jeg hopper 10 gange. Prøv at tælle sammen med mig. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nu flyver vi! Rigtig meget af det her.
Au, min numse. Men så du lige, hvordan jeg næsten var ved at flyve? Hov, det er jo Choppy Sea Lion. Hej, Choppy Sea Lion. Så du lige, hvordan jeg næsten var ved at flyve? Ja, og jeg er sikker på, at hvis du hopper 10 gange mere, så skal du nok få det lært. Hvor flyver du hen? Bare sådan lidt rundt. Vil du se et trick? Ja. Okay. Woohoo! Se mig lige! Åh, hvor sejt! Tak. Vil du se et mere? Ja. Okay, så ser jeg. Var det ikke bare flot? Ej, det vil jeg også lære. Det kan du også sagtens. Øvelse, det gør mester. Choppy Sea Lion er en af mine bedste venner. Og hun bor også her på Nordpolen sammen med mig. Hvad søren er det? Er det en hat? Nej, det er da en spand. Jeg tror nu altså, det er en hat. Prøv at se. Wow. Hvor kommer alle de ting fra? Se, det er Choppy Piggys skattekiste. Men hvordan er den havnet her? Det ved jeg ikke. Men hey, jeg får pludselig en idé til en tællelej. Øjeblik. Her er min trampolin. På den kan man hoppe rigtig højt. Nu flyver Choppy Sea Lion og jeg op i himlen med skatkisten og kaster alle tingene ned på trampolinen, så de hopper rigtig højt. Og så skal du tælle, hvor mange gange de forskellige ting hopper op over skyerne. Har du lyst til at lege med? Ja! Dejligt! Først skal vi se, om vi kan tælle, hvor mange gange hatten hopper op over skyerne. Er I klar? Jeg er fuldt klar! 3, 2, 1. Pas på dernede! Så du, hvor mange gange hatten hoppede op over skyerne? Jeg talte 4 gange. 4 gange? Nå, jeg så den 5 gange. Hvor mange gange kunne du tælle hatten, der hoppede? Hvad skal vi tælle nu? Nu skal vi se, hvor mange gange kagerullen hopper op over skyerne. Er I klar? 3, 2, 1... Der kommer kageruller! Ups! Vi ramte vist Choppy Puffin med kagerullen. Undskyld, Choppy Puffin. Nu skal vi tælle, hvor mange gange den her hat hopper op over skyerne. Er det ikke en spand? Jeg bruger den som en hat. Det er altså en spand. 3, 2, 1. Spandauer! Puha, det er godt nok svært at holde fokus. Nu må du vælge, hvad vi skal tælle. Hvad med den her tryllestav? Ja, god idé! Fokus, fokus, fik I handgat?
du det? I må vist hellere lade job i Monkey om tryllekunstnerne. Vil du være med til at tælle min badebold? Jo, lad os det. Juppie! 3, 2, 1. Badebold! Det lader ikke til, at Choppy Puffin hopper af trampolinen lige forløbig, så vi må vist hellere stoppe tællelejen for i dag. Det kunne vi altså godt gøre igen en anden gang. Ivor, jeg håber, du snart vil besøge os igen. Tusind tak for denne gang. Vi ses! Hej!